Hej, i den her video vil jeg vise jer, hvordan man får alle ridserne ud af for eksempel en bordplade eller hylde eller ja, noget i vores forstol. Så hvis I lige kommer herind og kigger på den her bordplade her, der kan I se, at den er fyldt med ridser. Og så det, de fleste gerne vil have, de vil jo selvfølgelig godt have, den er slebet som for ny af. Der er den slebet i retningen her, men det er simpelthen umuligt. Man kan ikke få den pæn igen på den måde, fordi at ikke engang en professionel kan lige gøre det, for der skal man have simpelthen specielt maskiner og udstyr til. Men man kan gøre det, at man kan excenterslibe den med sådan en maskine her, og det vil jeg vise lige om lidt. Så når man sliber den, så bliver den selvfølgelig ikke sliben, som man kalder det, men excenterslibet, men den får en pæn ens overflade. Så det viser jeg lige nu. Jeg starter med at komme noget vand på. Nu har jeg bare taget glas frem, så det var fordi, det var det, jeg lige havde, men det kan bare være almindeligt vand. Så sprøjter jeg da godt og lidt på her. Jeg gør det over nogle gange. Så bruger jeg min excentersliber her. Der har jeg brugt sådan en her, Korn 60. Og det kan godt være, at jeg skal bruge et par stykker, men det må godt være en, der lige river lidt i den. Og så tager vi den her. Og så starter jeg simpelthen med at køre frem og tilbage her. Vi ser i gang her. Men så stopper jeg. Det er bare lige for at vise jer her, så tørrer jeg det lige af her. Så hvis I lige kommer hen og kigger den her, så kan I se, at det overhovedet ikke er pænt endnu. Men der går lige noget tid, fordi man skal gøre det en del gange, og så sådan ujævnt. Det er vigtigt, at man ikke kun kører frem og tilbage, men sådan gør det vildt tilfældigt hele tiden. Nu tager jeg kun lige det her stykke for at vise jer det her, men skal se i gang. Så stopper jeg igen, og så tørrer jeg lige af, så kan jeg se, hvor langt jeg er nået, fordi det er ikke sikkert, jeg er kommet helt i bund med det nu. Så tager man bare en gang til, så kan man lige se, hvor man er nået til. Så nu kan jeg se, at lyset jeg mangler lidt der, og sådan lidt frem og tilbage, så giver jeg den lige lidt mere. Og som sagt, det tager så noget tid at gøre, men det er nemt, og det kommer til at blive rigtig flot til. Kigger vi lige igen. Og når jeg stopper, så tager jeg den mindste bevægelse, fordi hvis du kører hen og laver et eller andet, så kan det godt være, at der kommer nogle ridser, man kan se i den. Ikke? Men prøv at komme hen og se her en gang her. På det område her, så kan man se, at nu er den ved at blive pæn. Det er noget stålpleje her, der kommer på. Så ser den næsten ny ud igen. Og alt efter hvor mange buler der er i. Hvis der er mange buler i, så skal man nok ikke gøre det, fordi så bliver det for svært. Ikke? Men sådan, hvor det er rimelig lige, så er det meget nemt.